Det er bilen er jo produceret af Magna Steyr. Det er rigtig den, der også bygger G-klassen og alt muligt, du. Lige præcis. Gutter, jeg har lige glemt min telefon indenfor, så jeg er helt... Giv mig lige et øjeblik. Ja. Ja. Ja, det er nede her på kanten af sædet. Skal vi se... Er det så inde i... ja, hvordan er det nu? Der er bare lige en lille ting. Her bag sidder der en NFC-chip. Her sidder der også en NFC-chip. Ja. Batteriet på den her er lidt svagt. Ja. Hvis den ikke kan registrere nøje, så skal man lige lægge den der, ja. Præcis. Ja. Du kan lige få den, og så kan du sådan plads den der. Ja. Det smækker. Ja. Sådan. Rettet. Vi skal lige trykke en gang på bremsen. Det er vores startknap. Jeg har faktisk moden nede på bremsen allerede. Prøv lige en gang til. Lige løft helt. Sådan der. Og sædet justerer du på... Nede i siden, ja. Det er derude. På rettet. Ja, det er egentlig i bilindstillingen, tænker jeg sikkert. Og så generelt, ja. Sådan der, og så øverst op igen. Ja, og det er jo blot, det er ligesom Tesla og sådan noget. Er der kun op og ned, eller er der også teleskop? Højre og venstre, det er dybden. Ja. Det kan jeg godt se, ja. Sådan. Så er det faktisk justeret. Yes. Jeg slår bare lige køreassistent, hastighedsgrænseassistent. Det er sådan, ikke sidder og biber lige så snart du er. Ja, sådan en reminder. Lige præcis. Ja. Vi kan godt have den slået vi kan godt lige have den slået til. Ja. Men kun med visuel alarm så. Okay, det er fint nok, ja. Det er fint. Så kan vi gøre sådan her. Vær så god. Så prøver vi at sætte i gang her. Husk at justere spejlene. Ja, jeg justeret spejlene, det gør jeg her, ja. Sådan der. Left, right, ja. Og du kan godt have dem. Penge eller hvad? En gang til. Du kan godt have dem. Ja, jeg har masser af pladsgange, du kan komme meget længere tilbage. Jeg har masser af plads. Så jeg kan strække benene. Så er spejlene justeret, og så kører vi her. Jeg er klar, når du er. Jeg er også klar, ja. Ja. Det er simpelthen den første tur her. Er det ordentligt, vi kører lige over? Ja, det er bare lige over. Det er har I helt... en bestemt vej, du tænker? Nej, vi kører bare... Eller skal jeg hjælpe jer med en ro? Det kan... Indtil videre, så tager vi den bare lige over, så kan vi... Jeg vil anbefale til højre, så har vi en lige lang landevej, hvor vi på et tidspunkt møder en rundkørsel. Så kan vi tage til venstre i rundkørsel, så møder vi en lidt smallere vej med en bom på. Derefter kan vi tage et lille hop på motorvejen, hvis jeg har lyst til det. Det er helt fint, det kan vi sagtens. Så tager vi til højre her, ja. Med din højre tommelfinger, knappen tættest på hornet på højre side. Ja. Der har du højre side ret. Ja, her ja. Lige til venstre for scroll. Ja. Der har du køreprofilen. Nu er vi på Earth, så kører den kun på front view. Trykker du på den en gang, så kommer vi på front mode. Og så har du begge motorer. Og så er der hyper og alt muligt der. Lige præcis. Earth mode, den konserverer meget energi, så det er jo sådan ens økoprogram jo. Ja, fuldstændig korrekt. Ja. Og det er nu, når bilen er så kold, så er det måske en lille OK idé lige at få den på front, så vi får lidt varme. Her kan vi bare fortsætte lige ud. Jeg vil dog lige lave en lille advarsel omkring næste lyssignal. Der kan der godt stå noget fartkontrol. Men jeg er aldrig sådan en, der kører for hurtigt, så det kan jo ske. Det kan ske, simpelthen. Det kan ske. Det kan ske. Ja, der er ikke et spejl deroppe. Ja, det er simpelthen et kamera, det ligesom at General Motors har haft i nogle år efterhånden på nogle af deres modeller, ja. Lige præcis. Ja. Og vi kommer jo, altså vi er jo Svend på gensat af, altså jeg er i hvert fald, vi bor på Skødesvig, og der efterhånden har
fra, ja, det er der vi kommer fra, hvor der er nogle enkelte af de der fisk og skåsyn, jeg ellers havde her set. Det er rigtigt, det der. Ja, vi er kun glade for, at der kommer flere fisker og oceans på vejen. Ja. Og altid en fornøjelse at have jer gutter forbi os. Ja, det er rigtigt. Jeg tænkte, nu ville vi lige teste den ordentligt af, og så vi kunne skrive en anmeldelse om. Det var også fordi, vi skal videre senere, og så køre Xpeng G9'eren. Til en test også, og så vi skal skrive om. Okay. Ja. Så er det lige bag vejvognen her, at banditterne plejer at ja. Det er rigtigt, det var der ikke nogen af i dag, så hvis du har lyst til at have en lidt tung højre fod, så kan du godt. Jeg er ikke så i trafikken. Ej, jeg kører sgu bare stille over det ene tid. Jeg siger bare, jeg er ikke så i trafikken. Resten er op til dig. Det er rigtigt, det er. Og så er det jo... Jeg synes, der er introdueret der faktisk ganske fint og sådan. Altså jeg holder jo lidt øje med mine konkurrenter også og sådan noget. Og der er mange af de andre journalisttyper, de siger jo, det er godt nok billig kvalitet og sådan noget. Jeg synes faktisk ikke, det er så værst. Ja, det er bæredygtigt der. Og så er det jo, synes jeg selv, det er sådan materialevalget og sådan noget, er faktisk heller ikke, fordi det er så dårligt igen. Og... Altså nogle gange så er der andre journalister, der bare gør det pære end det er. Og gør det lidt billigere end det er. De er snobbet, nogle af dem der jo. Ja, det kan man roligt tillade sig at sige. Ja. Personligt er jeg virkelig fan, og det... Selv hvis ikke jeg havde arbejdet for fisket, så må jeg kan ikke se, hvad jeg skulle kritisere. Altså materialets kvalitet, det er bæredygtigt, det er produceret CO2-neutralt. Der er i hver kabine er der sådan cirka brugt 50 kilo affald fra naturen. Ja. Det kan være plastik fra havet og fiskenet og så videre. Hvis man forventer en fuldstændig splinterny bil, så får man det også her. Det er rigtigt, og dog... Materialet er bare finishet på anderledes måde. Ja. Det er blevet behandlet på en anden måde. Det er rigtigt, men det er jo stadigvæk med, sådan, med bløde materialer i toppen og sådan noget. Det er korrekt. Det er ikke hård plastik, der sidder på fronten. Det er stadig stof. Overtrækker. Det er blødt materiale, som du selv nævner. Ja. Det... Og det var til venstre i rundskørslen lige over, eller? Præcis, det kan vi godt. Så var jeg sidste afkørsel lidt derovre, ja. Lige præcis. Ja, det gør vi bare, ja. Så... Den er måske... Kan det passe, den er 500 år gammel, eller? Den er i hvert fald helt ny, ja. Den er helt ny, ja. Bilen har været i landet under et år. Ja. Ja, og ganske komfortabel i undervognen også, og så er du så helt fint faktisk. Når man tænker på, hvor store fælge den står på, så er det faktisk ikke, fordi det er så værst igen. 22 tommer. 22 tommer, det er lige vildt. Det er jo det er meget vildt, også, når man tænker på, jeg kommer fra alle de der 90'er biler, hvor at 17 tommer, det var stort. Så det er meget vildt, også, du... Det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg er også virkelig overrasket selv over, hvor godt den kører. Det var 20 tommer, eller 22 tommer fælge. Både for og bag, ikke også? Men lige på den her test drive bil, tror jeg faktisk, vi har 20 tommer. Det er rigtigt, men det er tilvalg med 22 tommer, ja. Lige præcis. Så var det jo godt ramt. Ja, så, men det er stadig 20 tommer, det er jo imponerende, og så du er... altså når man tænker på, som sagt, for 20 år siden, der var der sgu ikke mange biler, der var, eller nogle biler nærmest, der var født med 20 tommer fælge, jo, altså. Overhovedet ikke. Altså, det skulle måske være en Bentley, eller et eller andet Rolls Royce måske, eller noget. Præcis, altså til, hvad kan man sige, de helt store tunge modeller, de får jo lidt ekstra behandling, eller lidt ekstra behandling. Det klæder dem i hvert fald at få de lidt større hjul på, så man kan få dem på start, og det synes jeg også er fedt. Men det er jo en anden køreoplevelse, man får der. Ja, det er rigtigt. Selvfølgelig tager en smule af komforten, fordi dækprofiler så er faktisk meget at sige om med ens kørekomfort. Altså, at det er jo sammen med ens affjedring, er det jo faktisk også med til at give noget sådan mere fjedring og komfort i. Så det er sådan et modspil, og så det er sådan en prioritering, må man jo sige. Fuldstændig korrekt.
Og jeg synes bare, at den er faktisk meget heldig. Ja, ganske fine sæder også, og har ikke meldt nogen fejlkode. Det så jeg jo med ham Bil og TV's video, hvor han var over at prøve en på messer, og så der begyndte at melde fejl og alle mulige med advarselslamper i instrumentet, og så, hvor den er jo heldigvis ikke gjort, så jeg kan ikke se det der. Så det kan være, at jeg bare har været heldig og fået en god bil og teste, og så du. Det er, hvis du ser dig rundt omkring i bilen, så kan du se, at den ikke er, forstå mig ret, gjort til en skinnende tilstand. Så den er blevet brugt i går også på præcis samme vis, som den kommer til at blive brugt i dag. Jeg har ikke fundet en bil frem til dig, som er ekstravagant og mindst fejlfri. Jeg har taget den første nøgle, der lå inde i skabet. Og det er også helt fint at sidde der. Og det er jo... Jeg har taget nøgle nummer 2 eller 3 eller 4, det har ikke gjort nogen forskel. De er pretty much the same. Så, og det er også rigtig fint jo, så... Så i vores verden behøver det heller ikke være sådan noget ekstra. Men jeg kan da love jer for, at jeg tager altid min yndlingsbil, og den her bil, den har min yndlingsbil, yndlingsfarve og yndlings, hvad kan man sige, dæk. Og jeg fortryder ikke at have valgt den her. Det er altså, uanset hvilken fiskerosen jeg havde valgt, så har den været god at køre. Det er det. Det har været rigtig god, ja. Og det er også allerede nu, kan jeg mærke, det er ganske lovende også, du så det er helt fint derude. Så det... Er I klar på en lille tur på motor? Det er ikke klart, og så det skal bare tage til højre, eller hvad? Tag 2 afkørsler mod højre, og så kan vi lige hoppe af, og så kan vi køre lidt den anden vej. Det er også helt fint, ja. Hvor holder I til normalt? Jeg bor i Gudme, og så Ola bor i Svendborg. Okay, så I kommer langvejs? Ja, men vi tager mange gange rundt i landet for at køre alt muligt, jo. Okay, nice. Ja. Jamen, så håber jeg, at jeg kommer til at se jer igen, for det er en fornøjelse. Ja. Jeg prøver lige at skyde en smule til den her. Ja, så godt. Og der kan man mærke, at den lige tog fat også med forhjul, at det er alle 4 hjul, der kører nu. Og det var på fun mode. Når vi hopper af og skal accelerere igen, så vil jeg anbefale, at du prøver det på hyper mode. Ja, det vil jeg da lige prøve her. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Ja. Fordi det kilder. Ja, det er meget fint. Det er ganske fint kraftoverskud, og så er du... Så er jeg faktisk sådan meget udrustet til at køre langt, så jeg føler ikke, at der er nogen ture, der er for langt. Ja. Men nej, det er ganske fin acceleration, og det siger jeg, selvom jeg også har kørt både Bentley og Ferrari og alt muligt, kørt mange hurtige biler faktisk, og så synes jeg faktisk, at den klarer det ganske fint, og det er jo det der det fede ved elbiler, det er jo sådan, at de er med til at demokratisere det der med acceleration og tophastighed, eller hvad med acceleration og så der er de med til at demokratisere, at alle eller flere har mulighed for at få noget, der kan accelerere, eller har et godt kraftoverskud og sådan, når man kører en elbil jo. Ja. Altså elbiler, de har jo instant energy lige så snart de træder. Ja, det er rigtigt. Når vi sammenligner biler på den måde, så gør vi det oftest med benzindrevne biler. Og det er en helt anden teknologi. Det er rigtigt. Det vi oplever her, det er jo kun noget, vi kan sætte pris på. Det er det virkelig. Og det er også, det er også mange ikke sådan er opmærksomme på, det er jo, at en anden fordel med elbiler, det er jo det der med at man har, at det er meget mere letkørt, fordi at drivlinjen kan, når man, hvis man har træk på alle 4 hjul, og så kan drivlinjen meget mere finjustere sig og regulere sig selv, så det gør, at man kan have en elbil med 1000 heste og sådan, men den er lige så nem at køre som en normal bil med 200 heste eller sådan, fordi drivlinjen er så avanceret og kan styre sig selv så meget. Var bare her, vi skal have, eller? Det kan vi godt. Okay. Så kan vi lige vende og så tage den tilbage igen i hyper. Præcis. Og du skal være velkommen til at køre et par afkørsler den anden vej. Så det prøver jeg lige også den anden vej, så gør vi lige det her. Jeg synes, at det virker som en meget populær bil. Ja, det er rigtigt. Det er jo virkelig praktisk bil også, og så du... Og så er det jo meget fedt, at det er jo en dansker, der står bag designet, og så altså det er jo meget cool. Ja, vores kære Henrik. Han har jo lavet nogle fantastiske design, der han var ved Aston Martin og BMW, og så du. Ja, Aston Martin, Vanquish. Og DB9. Ja, præcis. Det er nogle af mine personlige.
Ja, det er rigtigt. Jeg er også helt vild med DB9'eren. Jeg synes faktisk, det er den smukkeste af Aston Martin overhovedet. Selv smukkere end DB5'eren, synes jeg faktisk. Jeg synes, den er så elegant i DB9'eren, synes jeg. Og Ja, for satan, mand, ja. Så prøver vi sgu lige igen, ja. Ja. Det er sgu fint nok, ja. Så han er jo nærmest en legende. Han er i hvert fald en af dem, altså, man plejer at tage frem, når man sådan snakker om store bildesigner og sådan, du. Jeg synes bare, det er nogle af hans værker, så det er sådan op sammen med Gandini og Battista Pininfarina og så han kunne sgu helt klart sit kram og sådan. Og så var der jo nogle interessante sådan, eksperimenter, han lavede også der med Karmaen og med fandt de nu ellers, de der coach-bildede biler, han lavede på et tidspunkt også. Hvor han lavede en, der var bygget på en BMW 6'er, og så har han lavet en, der var lavet på SL Mercedes 230'eren. Dengang det hed, jeg mener faktisk, det hed Fisker Coachwork, og så hed det Fisker Automotive i en kort periode også, inden det så hedder Fisker Incorporated. Ja. Må jeg indrømme, det kender jeg ikke lige 100% detaljerne på. Men jeg er jo sådan lidt generelt lidt bilhistorieinteresseret, eller meget bil. Det kan jeg godt mærke. Ja. Men meget, men nu, jeg tænker jo, at hvis de er kommet ud med Karmaen sådan et halvandet år senere, så har de nok haft mere succes med den, fordi så... Den var før sin. Det var den jo, fordi det var før selv Model S, Tesla og så du var... Der var jo ikke mange brands, der havde kigget på at lave en... luksushybridbil, ja. Det var jo... without a doubt in my mind, den smukkeste bil, der er det er rigtigt, og man kan godt se, at der var meget indflydelse for hans tid ved Aston og så. Der var meget med fronten og så. Og det er jo meget vildt at tænke på, at han arbejdede jo også for Tesla i en periode, altså i de tidlige designfaser af Model S'erne og så. Så det kan man jo virkelig også se, at der er det der meget europæiske, eksotiske udseende over Model S'erne. Og det er jo vildt fascinerende at tænke på også, og så du. Ja. Fuldstændig enig, og igen, Tesla har jo også virkelig flotte biler. Der har de jo... Jeg var ude og køre Platen i sommer, så det virkelig imponerende. Så første gang, jeg har prøvet noget, der har haft over 1000 heste og kunne accelerere fra 0 til 100 på under 3 sekunder, det var virkelig imponerende, ja. Det var som en mig også. Det var du var med også, ja. Så det var virkelig... Vi kan holde til højre her. Ja, så skal vi ikke lige ind her, ja. Og ja, hvor vi tager over Ballerup og alt det der. Jeg har fået... Eller du har i hvert fald fået en Safari. Det må man sige, ja. Og hvor jeg tænker modsat så mange andre entusiaster, så har jeg sgu aldrig haft noget sådan virkelig imod elbiler og sådan noget. Altså især efter jeg har kørt rigtig mange af dem, så tænker jeg, selvfølgelig elsker jeg en god motorlyd, ligesom så mange andre, men man skal også huske på, at når elbilerne engang overtager markedet totalt, så er alle de der støjende, larmende biler, der ikke lyder særlig godt, de rører jo væk. Jo. Altså alle de der skide 4-cylinder, så 3-cylinder og alt muligt. Og det er jo ligesom med så meget andet, ligesom med musik og film. Selvfølgelig er det jo kun alt det bedste, folk husker. Der er jo ikke nogen, der husker alt det, der var skrammel og sådan du. Og det er det, folk mange gange entusiasterne lidt skal tænke over, at det der med, når de altid siger, vi kommer til at havne også ved 8 og ved 12 år, så det er kun alt det gode, I kommer til at savne. Jeg mindes, at de gode motorer, de får jo lov til at lave nogle år endnu, mens at de dårlige motorer, de kommer til at blive skråt. Ja, det er rigtigt, ja. De sorterer de dårlige fra, og altså de træer dårlige fra, hvor det kun er de gode der. Ja, og det er jo det, at der er jo... Jeg tror, der var jo gået mange årtier for, at alle fossilbiler er væk. Altså, der var jo altid der folk, der bevarer dem i museer og alt muligt, ligesom folk gør med antikke biler i dag jo. Altså, så det er jo... så jeg ser sgu ikke så sort på det, og så ved du. Det gør jeg også. Ja. Det er faktisk spændende ting. Ja, meget spændende. Det er jo... det er sådan en ny skillevej, vi står ved inden for bilteknologi jo. Ja. Fordi førhen der var det
der handlede det om at... Bare mod Ballerup fortsat, ikke også her, ja? Det kan vi godt, ja. Okay. Det var dampbilerne, der så skulle konkurrere, eller det var benzinbilerne, der skulle... Det var benzin, damp og el, der skulle konkurrere der i starten af forrige århundrede jo. Ja. Og så vandt benzinbilen jo teknisk set ved hjælp af en elmotor, fordi når man begynder at montere selvstart på bilerne, så gjorde det jo, at bilerne var meget nemmere sådan, at betjene og have mere at gøre og sådan. Og det var det, der gjorde, at benzinbilen vandt ud i sidste ende. Og det var ligesom med, at da bilerne blev mere og mere så faset, så udfaset hestevognen jo også. Ja, det er rigtigt, det er. Og det er jo sjovt, der var jo mange ligesom med elbiler i dag, der var der sgu da mange, der sådan havde med heste og hestevognskørsel og sådan noget, der simpelthen rynkede på næsen af den der opfældelse, der var bilen og sådan du. Ja. Fordi at det er simpelthen, der havde de jo en sådan lang tradition og sådan for sådan deres niche og sådan du, at der blev taget af automobil og sådan du, da det vandt indpas jo. Vildt fascinerende og også det er midten af det 20. århundrede, da man forskede meget i vankelmotoren og sådan, men som så viser at være en sådan teknologisk blindgyde, hvor kun nogle sådan få fanatiske ingeniører og entusiaster holder liv i det, altså i form af delsæde master og sådan. Det var dem, der faktisk virkelig forfinede vanklen og sådan, hvor de så til sidst også selv gav op og sådan. Og så vi nærmer os over motorring 4. Er det i orden, eller? Det er bare i orden. Det styrer helt sikkert. Ja, så tager vi den. Jeg vil anbefale, at vi sætter den på fun mode. Så tager vi den. Der er lige lidt mere behageligt at køre i. Ja. Så hypermode, der er rettet meget følsomt, og bilerne er også meget følsomme. Så det går ind og indvirker på styretøjsudveksling og alt det der også, så det er meget spændende og sådan der. Fordi det er jo mange køreprogrammer, de påvirker jo kun speederrespons og gearkasse med, hvis det er fossilbiler, mens at det er jo meget fedt, at det også påvirker styretøjet, og sådan du. Lige præcis. Ja. Så men det kan jeg godt mærke, at den bliver lidt mere slap i det og sådan, at det er ikke så præcis, der er ikke den sådan skarpe udveksling på styretøjet. Det er de mindste bevægelser, den reagerer på. Ja. Hvor når den er på hyper, der føler jeg, at den er virkelig fin. Og det kan også i den grad noget. Ja, og det er jo det, man bruger meget, også når man manøvrerer ved lav hastighed, og så er det jo... Ja. Hvis vi drejer til venstre i næste lyssignal, så har vi lidt mere noget, der minder om bykørsel og gågade. Ja. Så kan I også få testet det. Ellers kan vi køre liv, så har vi lidt mere landevejs. Jeg tænker, vi tager venstre, så det er sgu fint og hyggeligt, og så stille og roligt der. Her, ikke også? Det kan vi godt. Ja. Det var... Jeg kan faktisk også godt lide en pæn. Ja. Ja. Det er rigtig Fiskers logo. Det minder mig altid på en smule om Alpina, dem der tuner BMW og sådan. Det der med, det er sådan tofarvet der, og med skrifttypen og sådan du. Men hvor Alpina, der er det jo, der er du sådan nærmest, hvis ikke et våbenskjold, så er det jo et billede af en ventil og en dobbeltkarburator, der er sådan i sådan en regalia eller noget på Alpina faktisk. Men det er rigtigt, det minder det om Alpina, har jeg altid tænkt på en eller anden måde. Fisker-logoet, det er jo faktisk altså de to streger. Ja. Det er jo the ruler and the pen. Ja. For det så linealen og pennen, ja. Lige præcis. Og den øverste del, der er orange, den nederste del, der er orange, det er solen. Og det er det er solen, og nedenunder, der er den blå farve. Det er havet, tænker jeg vel. Lige præcis. Ja. Og det er også, når du ser nede på rattet her, der kan du se nogle streger. Det skal nok, kan jeg forestille mig, symbolisere bølgerne. Ja. Og jeg ser jo også et H i logoet, hvis man kan for Henrik Fisker, ja. Kunne man forestille sig. Og der er mange ting ved logoet, som jeg kunne fortælle om, men jeg er personligt virkelig fan af det. Og det var også det, jeg synes, der selv synes jeg er meget imponerende, eller meget fascinerende. Det er den symbolik, der nogle gange er i nogle firma-logoer. Jeg kan sindssygt godt lide Alfa Romeos logo, fordi
at der er en fed symbolik, fordi det efter sigende afbilleder det en kamp i et savn, der er omkring katedralen i Torino, hvor det var en drage og en basilisk og en ridder, der kæmpede mod hinanden, og sådan, hvor logoet så er en stiliseret afbildning af det, og sådan, og hvor det er noget, de simpelthen har taget for sådan, deres lokale sagn og legender i Torino, og sådan, hvor Alfa jo kommer fra, og det synes jeg er virkelig fedt, at der er den der symbolik i logoet, og jeg synes også, det er meget genialt fundet på, det der med BMW, det er nærmest en stiliseret afbildning af Bayerns flag, og så delstaten Bayern, og så fordi at man har jo den der regel i Tyskland, man må ikke bruge flag og våbenskjold til delstaten, og så må man jo ikke bruge i firmalogoer jo. Men hvor så de så er gået ud om det er sådan, at den har lavet bare nærmest en stil. Du skal være velkommen til at køre livet. Ja, og jeg bare kigger også efter GPS'en, undskyld. Jamen, det er no problem, problem. Og det er ligesom det er ligesom altså nu når det hedder et ocean, så passer det meget godt med det havet, fordi så er ocean. Ja. Og så præcis. Og så solen, det ser jo selvfølgelig, at det er med solceller eller sådan noget. Lige præcis. Ja. Symbolet, det er faktisk rigtig godt fundet der. Det, og så er det jo så er det jo meget sjovt også, at det er jo deres sportsvogn, den kommer til at hedde Ronin eller sådan noget. Ronin. Det er jo meget cool navn, og det er jo japansk udtryk for en herreløs ninja eller samurai eller noget, Den glæder jeg mig rigtig meget. Det kommer jo til at blive lidt sådan en Halo-bil og sådan noget, altså bliver sådan den fancy styremodel, der skal lokke folk ind jo, og også jo. Sådan en afskib inden for sådan lidt ligesom R8'eren måske fra Audi, og så R8'eren var jo det, man kaldte en Halo-car, og så det var den fancy model, der skulle lokke folk ind, og hvor det var hentydning, at dem, der ikke har råd til R8'eren, de kunne til gengæld så købe A5'eren eller A6'eren, og sådan, som også var en rigtig god bil. Det var jo en kæmpe sats for Audi dengang jo, altså det var jo et helt nyt line-up, de udviklede. Sådan, ikke bare en ny bil i form af R8'er, men et helt nyt modelprogram, og så hvilken vej bare... Det er jo over, eller hvad? Ja, det er ude til venstre, og så lyssignaler til højre. Ja. Så det vil så sige, det er bilindustriernes måde at sige velkommen på... Se hvad vi kan, og så ved du. Og det virker kun, hvis man har et stærkt modelprogram, fordi at mange har jo prøvet det både før og sidenhen jo, altså... Lexus fejlede jo rigtig fejl med at de havde LFA'eren, men de havde... der er grønt, undskyld. Med at de havde LFA'eren, men der var ikke noget sådan andet i deres modelprogram, der virkelig var godt, og så og Nissan gjorde også det samme med, så havde de GTR'en, men så havde de Maximan, der var dybt forældet på det tidspunkt, og alt muligt. Der var ikke noget, der sådan virkelig ellers trak ud over Halo-bilen, og så men til Audi, det var en af dem, nok dem i nyere tid, der sådan har lykkes bedst med det. Der i sådan i slutnullerne og sådan noget. Ja, fordi at de havde et helt nyt modelprogram, ny A3 og A4 og alt det der, men så havde de så også R8'eren som det helt store trækplads. Hvad havde I mest glædet jer til ved Fisker? Det var med at blive bekræftet i, at kvaliteten var så god nok, og den kører fint, og man ikke fik en dårlig bil og så der meldte fejl i allerede det, man kørte den, som der var nogle af de andre journalister. Det havde vi nok mest. Journalistik, det er en kunst og en form. Det er det helt klart, ja. Hvis man først og hurtigst, jamen, så vil jeg også tillade mig at sige det sådan, så får man også den analyse i den tid, man havde. Ja. Det var om at være hurtigst. Det er ikke grundigt arbejde for mig. Dem, der giver sig tid, venter. Og det er jo også det, vi prøver jo meget og så er det sådan... gør det sådan relaterbart med, at vi ikke altid tager pressebiler ind og sådan, at vi gør det på samme kår som alle andre, at vi tager ud til en forælder og så låner en bil jo. Lige præcis. Den her bil, det er jo den, som jeg tør ikke komme med et tal på, hvor mange der har testkørt det præcis den samme bil, som I også kører i. Det er jo igen,
det er jo sådan, den er. Ja. Men personligt er jeg vildt forelsket i bilen, og jeg glæder mig til at få min egen. Det kan jeg godt forstå, ja. Og vi har også, kan jeg også sige nu, det er et ganske fint produkt, der er blevet leveret, og så ved du, at det er rigtig fint. Vil vi kunne holde i den sted lige at tage et par billeder af den og sådan? Selvfølgelig. Bare ved hovedindgangen, eller? Ja, det må I også godt. Så kan vi bare lige holde den her kortvarigt. I kan stille den lige, hvor I har lyst, hvor I lige føler, at... Vi plejer til at tage sådan på pladsen og så det er det, ja. Altså, vi har noget, vi kalder pyntepladsen. Ja. Og det er pladsen lige her bagved til højre. Så hvis du kan se den her bås lige her bag, ja. Den kalder vi pyntepladsen. Så kan vi lige køre derover og så du. Fint. Jeg hopper lige ud over. Ja. Mm. Og det var herover til højre, ikke også? Lige her. Ja. Ja. Skal jeg lige have den til at gå i markgear sådan der. Sådan der. Nu begynder jeg også at sige noget der. Så må det jo være her eller andet. Den her til højre. Fordi så er det sådan fint foran bygning også jo. Ja. Mm. Jeg har bare klædt mig til at det faktisk er en dansk produceret elbil. Mm. Så det glæder jeg faktisk meget. Nå, ja, altså det er sådan her i lommen nærmest, at vi er også der. Nå, ja, det er selvfølgelig, ja. Så det er sådan nærmest i parkeringslommen her. Nå, der er vi bare lige til. Og der, så er vi bakke igen her. Så vi lige kan holde sådan helt snor lige jo. Jeg kunne godt tænke mig at se bare. Ja. Ja. Det kan jeg lige gøre, mens at... hvis du jeg lige holder bilen her. Ja. Og det var... Der går vi til at stå vinduesvisken. Ja, det er sådan. Så fik den holdt kæft. Mm. Dot blok, ja. Det er rigtigt, det der.